Her kan du se de forskellige bøjninger. Her er det, man kalder 5E-kasserollen, da vi sætter en lille, det er sådan en lille kasserolle. Her er rhesiskasserollen, fordi når du tager R-E-S-E-S, så bliver det til rhesis. Og hernede er den stærke bøjning. Der hvor tillægsordene er gule her, farvet af endelserne er gule, aner vi på de bogstaver, der står derinde, ellers så skal du kigge udenom. Det er mest E-kasserollen og rhesiskasserollen, du kan bruge for. Her har du en oversigt over tillægsordenes bøjninger. Der er E-kasserollen og rhesiskasserollen og den stærke bøjning. Og her kan du så se billeder. Du skal finde verber på billederne, du skal finde substantiver på billederne, og du skal lave sætninger med de verber og substantiver, du finder. Og til sidst skal du lave en liste med de farver, du kan se på tegningen. Her skal du så lave sætninger, hvor du både bruger verber, substantiver og de farver, du har. Og det er vigtigt, at farverne står foran substantiv, så du kan vise, at du kan bruge tillægsordens endelse rigtigt. Så husk at analysere dine sætninger, så du kan se, om du skal bruge nominativ, akkusativ, genitiv eller dativ. Her har du deres endelser indtil deres køn og tillægsordens endelser i parentesen.